Juni måned betyder byfest for rigtig mange af vores byer på Vestsalling. Således holdte både Lime og Rødding byfest i ugen, der gik, og der var et væld af aktiviteter og mange frivillige kræfter bundet op på afviklingen. Men vejrliget har det med at spille byfester med et pus. Claus Mikkelsen, det er efterhånden ved at være en lidt kedelig tradition, I har med, at det skal smådryppe, når der er byfest i Lime. Jamen, vi har det alle tider svært lige indtil nu her, og det tror jeg også, vi får resten af byfesten. Vi har nogle boder og lidt ting, der kører nu her, og så har vi teltet i aften til fællesspisningen. Så det skal nok gå, men for første gang, der har vi haft cykelløb uden regnvejr, og det har været alle tider i dag. Vi startede i torsdags, meget traditionelt, men rigtig, rigtig flot, med et stort optog ned igennem byen og starten op ved kirken med faner. Og så havde vi så en strandbuggy bagefter, og så pyntede cykler og børn. Og til sidst der havde vi hestene, som også skal frem til ringridning nu her i dag. Rigtig, rigtig flot strilet op og pyntet med blomster. Så det var et flot optog, og så ned, og så havde vi så fodboldturnering i torsdags. Og så i går der havde vi vores rundboldturnering, og så havde vi vores lokale orkester her fra byen til at spille highlights, og de gik ind og spillede under det, der hed Scenen af Din, og så underholdt de os hele aften, og det var et fantastisk opmøde. Resten af dagen i dag, hvad kommer der til at foregå der? Jamen, vi har loppemarkedet nu her, der er lige at åbne, og så har vi tombola, og så har vi fået cykelringridning. Og så har vi fået rigtig ringridning med heste på programmet igen i år. Så det glæder vi os til at se hestene i aktion nu om lidt. Og så har vi så selvfølgelig finalerne til at slutte dagen af på i rundbold og fodbold. Hvilken betydning har en byfest? Jamen, her der får vi hele byen samlet. Altså vi har 200 på pladsen i går, og det er stort set alle. Og mange flere vil være kommet, altså dem der ikke er, det er fordi, at de har et eller andet, de skal til. Altså byen, de samles, og de støtter op om det her. Og i aften, der har vi fuldt hus af fællesspisning med 165 i teltet. Det er udsolgt, så der bliver fuldt hus, og så kommer der lidt flere til i løbet af aftenen, når det er, vi er færdige med fællesspisningen. Og der har vi også live orkester på. I Rødding lagde man ud med friluftsgudstjeneste og heftigt regnvejr onsdag, men det afholdt ikke de mange tilskuere fra at dukke op. I Balling havde stablet et stort modeshow på benene og brugte lokale kræfter som modeller. Vi gik med et par sorte leggings til 20 kroner og en smart tunika til 60 kroner og et par ruskensko til 45 kroner. At man kan få så lidt, eller få så meget for så lidt, det er helt utroligt. Og hun har nemlig fået det hovedsat om ved Hårgalleriet. Hvad betyder byfester for små lokale områder? Jamen, altså, det er der med til at give et tilhørsforhold til, man ser hinanden, og man skal mødes på lidt andre måder end til hver dag. Kun på arbejde. Mange i små samfund er kører jo langt for at arbejde og se hinanden i fritiden. Og heldigvis til sådan et arrangement som det her, hvor i aften får vi over 300 at spise den. Det er jo helt fantastisk. Så er det noget ved at... Så er det sjovt at arrangere? Ja, ja. Det er kommet pokal, vi stiller den i så. Det er sådan noget, der følger med, når man vinder byfesten. Nej! Stop det der. Nu er der kommet flere lag på, end der plejer. Der er blandt andet krammermarked, og der er også lidt tivoli med i det. Hvordan er det lige, at det kommer ind i billedet? Jamen det var jo fordi, de allerførste møder, vi havde jo sammen til, der så vi snakkede om, hvad vi skulle. Så var der vist en foreslå, vi skulle have her på Storsten, og så krammermarked, og så var der plads til det. Bare for at prøve noget nyt.
og så får vi måske godt haft lidt krammer om, og nørre lidt, men jeg har en helt ny atletik, der er passe lidt på også, så der skulle jo være noget. Og det er jo så folkepark, det her. Skal jeg være, så skal jeg være. Værguderne har det med at være lidt efter byfesterne. Hvordan er det gået i år? Jamen, sådan, nu bliver jeg kigget meget på prognoser her den sidste måneds tid, og de har tegnet både op og ned, og så har de sagt, at vi skulle have 5 mm vand, og så er der 40 mm vand på. Jeg synes faktisk, de har været med os, i forhold til, hvad de har troet med. Så vil jeg bare have lov til at byde jer rigtig velkommen, og håber, I får en rigtig god aften. Støt godt op om barn. Lad os få gang i den, og have en rigtig god fest alle sammen. Traditionelt afsluttes byfesterne med en stor teltfest, og i Rødding havde man allieret sig med De Vito fra Herning-området.